Der var engang en populær dreng. Han gik på en skole, der var ganske lille, men stor nok til at score en kæreste på. Og score en kæreste, det ville han. Nu var det pænt vildt af ham, at han turde spørge inspektørens datter. Ja, du var kæreste med mig. Men det turde han, for hans navn stod på alle skolens toiletter, og alle piger kendte hans navn. Der var 1000 piger, der ville sige ja til hans spørgsmål. Vil du være kærester med mig? Men tror du, inspektørens datter sagde ja? Men Emil gav ikke op. Han ville bare være kærester med Lea. Så han gik hen i den næste butik, købte en parfume og en fin iPod, som han så ville sende til Lea. For sådan nogle fine gaver kunne man da ikke sige nej til. Og hvem ville ikke have en kæreste, som kunne købe sådan nogle fine gaver til en? Jeg siger dig, Lea. Jeg har aldrig set så mange ulykker på skolen før. Du burde være forbillede for de andre. Jeg er skuffet herovre. Undskyld. Forresten, der er kommet 2 pakker til dig. Ja? Ja. Henter du? Ja. Ej, hvor er de fine! Bare det en lille missekat! Nej, det er fra Emil. Nej, hvor er den fin! Jeg kan ikke lide den, den er hæslig. Ej, den er da nydelig. Ad. Ja, nu må vi se, hvad der er i den næste. Fedt! Vildt nice! Tror du, den er ægte? Det ser sgu ikke nok ud. Jamen, hvis den er ægte, så kan den vel også flyve. Tror jeg ikke? Jeg tror, det er ham. Nej, Lea blev bestemt ikke glad for gaverne, men Emil gav ikke op. Han kiggede i sit klædeskab, fandt det grimmeste tøj, han havde, og så klædede han sig ud som nørd. For hans plan var nemlig at gå op til skoleinspektøren og introducere ham selv som den nye nørd. Og så ville han komme til at gå i Leas parallelklasse. Så ville han i det mindste være lidt tættere på Lea. Too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Kom ind! Goddag, du. Jeg er ny her. Jeg er ny her på skolen. Jo. Kan jeg komme i klasse? Ja, det kan jeg godt. Hvor gammel er du? 15 år. Jo, så kan du starte den i 8. B. Det er fint. Too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I am too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. Men Emil kedede sig i timen, så han lavede en MacBook, hvor man kunne se, hvad alle i byen skulle have til middag. Og ikke nok med det, den kunne også spille. Og så kommer han så hen til mig og spørger, om vi skulle komme sammen, og jeg tænker bare, han er grim, og alle piger kan lide ham, men det kan jeg ikke, så hvorfor tror han, at jeg vil med ham? Det er jo mega latterligt. Prøv lige her! Det er Justin Bieber! Hvor det godt, det der sang! Jeg kan ikke helt udenad! Det må være den nye nørdsang, han har. Gå ind og spørg, hvad han skal have for den. Jeg vil købe den, hvad end den skal koste. Lea, hun vil gerne have den der. Hvad skal du for den? Pink kys af Lea. Der. Ikke mindre. Hvad sagde han? Jeg kan ikke engang sige, det er så klamt. Spids med det. Han er jo fræk, dirty, hvad? Altså, gå ind og spørg, om man ikke kan få 10 kys af dig for dem. Jeg mener det. Pink kys af Lea. Ellers får I det. Hvad så? Han vil altså have 10 kys af dig. Men så må du stå for, så ingen ser det. Så Lea offrede sine 10 kys, for hun ville bare have den computer. Kommer det en bad girl? Og kan det der med damer.
Det er mega godt. Vi ved, hvem der skal have pomfritter, og vi ved, hvem der skal have burger. Det er jo fantastisk, altså. Jeg troede kun, den kunne spille. Men Emil kedede sig igen, og denne gang ville han lave en iPhone, som kunne spille de dejligste sange i hele verden. Prøv at høre. Han har fandme gjort det igen. Prøv at høre. Hvad er det, der laver? Den er mega sej. Gå over i spærren, og vil have på den. Hvad er det der? Det er en iPhone. Den kan spille alle sange i verden. Spørg mig, hvorfor, men vil jeg gerne have den. Hvad skal du have for den? Den koster 100 køs. Han vil have 100 kys for den. Han må jo være gal, altså. Vi gør ligesom i går. Han får 10 kys af mig, og så må du give ham resten. Ej, gider jeg altså ikke. Jamen, hvis jeg kan give ham 10, så kan du altså også give ham 90 eller et eller andet. Altså, gør det. Nu må jeg altså forstå. Den koster 100 køs. Så Lea ofrede sig igen. Hun gik hen til Emil og gav ham de kys, som hun havde lovet. 59. Hvad fanden? Skynd dig nu! Hvad er det, kom tilbage? Jeg kunne få en ærlig dreng som Emil. Jeg kyssede en nartedreng. Og Emil. Du vil ikke have en ærlig dreng som mig. Du vil gerne kysse en ærlig dreng fra en iPod. Kan det ikke være os to igen? Det kan ikke være os to. Jeg hader dig. Og det var slutningen på vores lille historie.